hugoline omkring mig, vil min skønhed hurtigt falme. Men først må jeg skaffe Hugo af vej. Ups. Hvad laver du, din støj? Undskyld. Aha. Nu ved jeg det! Så, nu er døren ved at være færdig. Så mangler vi bare, at Hugoline kom med bærene. Jeg håber ikke, at jeg forstyrrer familiehyggen. Gør jeg? Hun er mit husafskyldige. Du er ikke velkommen. Nu er du i spejlets vold. Spred dig straks for alle vinde. Jeg vil ikke se dig nogensinde. Nu mangler jeg bare at finde Hugoline. Vi må vist hellere samle spejlstumperne og redde far. Goddag, boss. Lad mig se, hvad I har. Uvurderlige skatte, boss. Nu skal du bare se. Hvad? En sølv statuette i ægte guld. Og uoriginalt. Fjern den. Genialt. Det skal hænge her. Glimrende.